Jeg tror, det mest centrale her, det er i virkeligheden samarbejdet med skolen. Det er det, at vi deler faciliteter, at vi kan benytte de faciliteter, som skolen har, når skolen ikke bruger dem, til at øge tilbuddet til borgerne. Det vil sige, at der står ikke døde lokaler. Det vil også sige, at vi kan få brugt vores fagligheder i fællesskab. Vi kan lave et tilbud, hvor skolebiblioteket har åbent hele tiden. Hvor folkebiblioteket har åbent hele tiden.